men. Åh, fuck, det er stolt af, men. Ja, og så har pludselig vi fået så meget her sidste. OB, vi kommer fra Nøland. Aalborg er byen. Åh, fuck, det er stolt af, men. Vi er oppe, vi kommer fra Nøland. Og bor af byen, og folket er stolte mænd. Vi er oppe, vi kommer fra Nøland. Og bor af byen, og folket er stolte mænd. Vi er oppe, vi kommer fra Nøjland. Aalborg er byen, og folket er stolte mænd.